Ja, god aften og velkommen til Varde Lokal TV's fjerde og sidste forsøgsudsendelse. Vi har kaldt udsendelsen i aften for en hovers aften, og det betyder ifølge Feilbergs jyske ordbog noget i retning af, at vi skal have en hyggelig og munter aften. Herinde, for der har vi 45 musikvenner siddende, og de er ved at stemme instrumenterne, så jeg ved ikke, skal vi smutte indenfor og lade slynglerne byde os velkommen med Kildens Honnørmars. Ja, Håborg, nu sagde jeg jo i indledningen ud, at vi har 45 musikvenner siddende herinde og er ved at stemme instrumenter. Nu har vi jo hørt dem spille. Så kunne det godt være, at det er en eller anden, der vil sige, jamen de er da ikke lokale, alle de der. Hvad har de egentlig med Varde at gøre? Nej, det er selvfølgelig rigtigt nok. De er ikke alle sammen her fra Varde, men de betragter sig faktisk alle sammen som en slags vardensere. De ved jo godt, at orkestret er så blev faktisk stiftet her i Varde. Det er sikkert 12 år siden. Fødselsdag? Ja, ja, det er. Og der spillede til en bestemt lejlighed oppe i højskolehjemmet. Det var ikke, vi var ikke så forfærdelig mange, men ham, der samlede sammen på det dengang, han hed Lausen. Derfor hed det Lausen i Anna. Hvor kommer slynglerne så fra? Nu vil jeg da godt have lov at påstå, at de er ikke slyngler. Vi er ikke slyngler. Hvis vi var det, så ville vi ikke finde os i blevet kaldt det, men hvis vi ikke er det, så er vi så ligeglade, ikke? Altså pæne slyngler. Ja. Men vi kommer sjældent ret længere end til slyngelstuen. Kun sådan et sted som her i dag, hvor vi har sådan forhold at spille under, som Varde Lokal TV har givet os. Og så synes jeg nok, vi lige skal føje til, at jeres dirigent, Holger Thisted, er eller har en fortid som kapelmester i Varde. Ja, om han har. Ja, det skal jeg love. Det var thank you.
Ja, og fra denne dejlige wienervals, så skal vi til at tale om andre toner. Det er de, ja, vi kan vel måske ikke sige toner, Krejlgaard, men vi kan da sige, hvad har vi egentlig haft ry for? I dag ved vi godt, det er årets by, men der har været meget andet. Der har været meget andet, ja. Vi har navnlig ry som oplandsby, og i forbindelse dermed også ry som markedsby. Det er de største levekvægsmarkeder i Norden, afholdes i Varde. Og det har ført meget med sig. Handel selvfølgelig først og fremmest, men også ligekøb og kortspil. Der var jo sin tid noget, der hed præmievist. Ja, men der var noget før den tid. Der var noget, der hed Vardes Vilde Liv. Ja, Vardes Vilde Liv. Jamen, det vil jeg ikke så gerne udtale mig om. Nå, jeg ved. Er det det, vi skal have til havnefesten, Hans? Du skal være havnefod. Ja, Vardes Vilde Liv. Ja, det skulle vi da gerne. Men jeg skal nok holde justitsmænd. Ah, ja, men vi har nu som mange gode rygter på os. Men jeg vil da nok indrømme, at den med præmievisten, du nævnte der, ja. Den, der var nogle år, den hængte ved. Vi blev verdensbånd. Hvad siger du? Ja, vi blev verdensbånd. Vi havde verdensmesteren i præmievist her i Varde i mange år. Det vidste du ikke, Erik. Det vidste jeg ikke. Men du kan synge Holger Fællessangers vise om præmievist i Varde. Det kan jeg. Og jeg ved også, at der kan spilles med. Skal vi prøve det? Der var det moderne, damerne og herrene, slog ud og spillede kortet, der var ingen ro og rist. Rundt fra alle sovne kom de her i vogne, der skulle hele landet spille præmievist. Jeg skulle også med, for jeg kan lide at spille kort, og jeg tog fra hjemmet i min pæne gamle fort. Men jeg mistede forten, blev klædt af til skjorten, jeg blev taget i fåben af en virkelig specialist. Over her i Varde, her i nemlig Sparte, jeg kommer aldrig mere til præmievist. Varde, den var livlig, sikkerne et tvivl. Der var folk fra Jylland og fra Sjælland og fra Fyn. Folk var alle vilde, alle ville spille. Der blev spillet kort i næsten hele byen. Selv stationsforstander spillede med de gamle liv. Og han tabte Varde egens bedste lokomotiv. Nede hos en barer spillede de om karer. Spillen tabte konen, det syntes han var så trist. Hun kom med en husmand, der bor afsted i Rusland. Hun kommer aldrig mere til præmievist. Rundt i byens sale spillede de som gale. Der var også 66 og bedstemor med slag. Gør det egen traktor, vand den dejlige traktor, som man kunne køre i den næste dag. Grinsens gamle bede, man skulle også spille med. Han havde fået jaketten på den gang, han drog afsted. Han tabte en begravelse, det er en mandlig slagelse. Manden røg i jorden med det samme, det var trist. Skønt han på det steret, blev han ekspederet. Så han kom aldrig mere til præmievist. Der var folk fra Holland, og der var folk fra Lolland. Der var en fra Tarn, der spillede billede lotteri. Der var mange mennesker, plus en enkelt svensker. Han blev hurtigt plukket i en hjertefri. Der var otte landbetjente, der skulle kontrollere. De var blanket af, der var gået i kvarter. Som man måtte hente otte nye betjente. Bukserne og jakken og kasket på røg til sidst. Da de mistede skjorten, blev de sat på porten. De kommer aldrig mere til præmievist. Rundt i byens pladser, sov vi på madrasser. Der var ingen sikker på, da klokken den var fem. Men det der la carte findes det jo i Varde. Jeg kom en lille yndig dame hjem. Pigen undersøgte, jeg kunne mærke, det var sket. Hun havde kort på hånden, som jeg aldrig før har set. Men hun blev dame, selve jeg for dame. Det var nemlig mig, der sad med trumferne til sidst. Lyset det blev plukket, pigen hun blev plukket. Så kan I flere med tro, vi spillede præmievist. Det er om at...
huske det. Sig mig, er I nu villige til at nynne med på valsen fra Jomfruen? Vil I det? Så vil jeg bede Holger Thisted om at gøre det. Og så synes jeg, vi skal have... Erik, vil du tage mikrofonen her og så synge med? Sammen med alle vores venner, der sidder dernede. Hvad stemmer vort sin som en vinersang, der tolker det jublende hjertes drang? Hvad er det, som gør denne jammer der, for fattig og vin til den himmel selv? Den svingende flinde vingende hjerte betvingende vin og vals. Den svingende flinde livsglæde bringende hjerte betvingende vin og en strålende idé. Vi siger tak. Ja, Erik, vi startede med at sige, at udsendelsen her har fået titlen En Hårdersavn. Og vi har også forklaret, hvad det betyder en gemytlig aften. Og vi kan vel ikke slippe igennem programmet, uden vi skal have et par jyske viser. Og jeg ved godt, hvis jeg nu spørger, hvad skal vi have, så siger du Anton Berntsen. Men hvad skal vi have af ham? Ja, Anton Berntsen. Jeg tror, jeg vil synge en vise for dig, og fortælle dig lidt om, hvordan det kan gå en gammel ungkald, der sidder helt alene tilbage og tænker på alle de chancer, han har haft en gang for at få fat på en kone. Den kommer her. En kone kunne jo vel have fået, for det var nok, der vil, så kunne nu have hovedet godt og løvet som til gild. Der var så mange piger små, der gjerne nok hos og ja. Men der kunne ikke besinde mig om, hvem af dem jeg ville have. Den lille Ann kunne dårne så pæn, og hun kunne mere end det. Men vi kunne holde ret blive kjæn, så det kunne ikke blive til. Nielsine blev så hastegav, og Sissuan træt. Jen var for bred, og Jen for smal, og Jen var fuld af pjat. Jeg så med for, og tændte med om, og de mig gik et tid. Min hår blev brug, min røg blev grum, og så var det forbi. Det kniver lidt i vissumda og holde kinder tra. En arikuren er streng at have, men ingen kuren er var. Ja. Yeah.
sidder og tænker på. Jeg tror, Berntsen skrev også en. Det var noget med, var det noget med en violin? Hvad var det? Ja, det var noget med en violinstreng. Og det er jo sådan set det modsatte af den, jeg sang før. Du ved godt, når en pige har lovet sig væk med hud og hår og det hele, så skulle det helst holdes. Men det kan ske så, at der kommer en mand med en slæde i vejen, en kald, der ser godt ud og kan snakke godt for sig og danse godt og spille godt eventuelt som Holger. Og så kan det ske, at hun glemmer, hvad hun har lovet sig til. Og sådan gik det den her pige, som vi skal synge om. Men heldigvis så var der en fornuftig spillemand, som vi jo også har, der kunne sandt så rive en E-streng i stykker, da det så allermest faretruende ud. Så den kommer her. De holdt bryllup ved Niels Jokums, der var spisen i et telt. Og de dansede i en stov, så huset nær og vælt. Og en træstuel sagde Niels Peter, grove støv og knæg og fjol. Så var tæt og fast en kålarm, og med piger kunne tage mål. Gjælden støv og sved og trampen, lødde fjol med vin og brum. Heidelit, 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 lidelit, lidelum. Hejde lidt, hejde lidt, hejde lidt, sig nu danser Anne Søgpi med det slå til Møllers vind. Lille Anne, var det for ham, han har narret mere end igen. Han er kjøn, og han er kjælde, ret til kvindfolks ulykskaft. Som i søvn hun danser med ham, lille Anne. Er for taft. Ingen piger altså for ham i en dans med vin og brum. Og hejde lidt, og hejde lidt, og hejde lidt, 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 lum. Og hejde lidt, og hejde lidt, og hejde lidt, lidt, lum. I forstå, stod Jens Christian, har nu alle nu gejt. Gud i himlen, lad Møller olde over hende for mig. Sig, hvordan han slæger for hende, og hvor han tager om hende liv. Lille Anne, lille Anne, om du vidst, hvor er et kyl. Og Jens Christian stod og ristet, som en tyv, der hører sit dom. Mundt i olde, kan du fare, med jer hejde lidt, lidt lum. Mundt i olde, kan du fare, med jer hejde lidt lum. Lige med jet, så ene spillen, med en knald som en pistol. Hvad var det? Da kvind var sprungen, og Jens Peters gammel fjol. Anne slapp i haste møller, nå var hun så selv igen. Udenfor hun fandt Jens Christian, ingen så hvor de gik hen. I en havnemande buske, arm i arm i vandret om. Frege Gildstov kom Jens Peters, hejde lidt, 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 lum. Frege Gildstov kom Jens Peters, hejde lidt, lidt, lum. Beget hakket, de er spilvand, for streng han røv i støv. Det var det, der reddet Anne, så hun ikke forspildt jer løv. De som kjærest folk drog hjemad, hoppet over hegn og bro. Rundt om lange fuldmåneskændet, og et stjern og lys til bro. Det var ligesom alting jublet i den store verdens rum. Hejde lidt, hejde lidt, hejde lidt, hejde lidt, hejde lidt, hejde lidt, hejde lidt. Ja, Aksel,
Hvor mange år er det siden, du stod her i Arnbjerg og sang Admiralens vise fra Pinafore? Ja, det er nok 10-12 år siden, vil jeg tro. Ved du hvad, så er jeg veldig interesseret i at høre, hvad der skete i mellemtiden med den der og alt det andet. Jeg må indrømme, jeg har ikke brugt tiden til at knuppe på dem, der sidder højt på strå. Men jeg har gået på konservatoriet siden og har dyrket et par forskellige instrumenter. Først klaver og siden det mærkelige instrument her, som hedder en fagot. Og det har jeg øvet mig på i sådan en grad, at jeg i dag er i den heldige situation, at jeg kan tillade mig udelukkende at beskæftige mig med musik. Og det sker i Aarhus Byorkester? Det sker i Aarhus, ja. Nu er det jo, hvad skal man sige, sådan lidt avanceret musik med det, du beskæftiger med, men du har også lavet noget sammen med Dirk Passer og sådan noget, ikke? Jo, det har jeg. Men vi laver også meget munter musik indimellem. For tiden har vi jo sommerkoncerter i Aarhus ude i Tivoli Friheden. Og der spiller vi meget populær musik. Musik, som er af samme støbning som det, vi hører i aften. Vil det sige, at du faktisk slet ikke har haft tid til at være her i aften? Jeg har taget fri fra en sommerkoncert, som vi skal have. Spiller I også Skovtrollen der? Nej, det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Det gør vi nu, ja. Ja, værsgo, Axel. Tak.
Men lad os nu allerførst bede orkestret om at give os salut for August Bournonville, og derefter tager vi hinanden under armen.